Nå, lad mig lige prøve med Mage her. Det er nok hende, jeg er den bedst med. Prøv at skrue det lidt ned. Og sådan. Nå, hvad bliver min modstander? Ja, where's the opponent? Jaina versus Rexer. Og snart er Histamine 1. Okay. Kan lige være på de her to. Og perfekt, et headset er vel blevet tom. Jeg kan så ikke gøre noget til at starte med. Ja, men jeg er mod Rexer i hvert fald. Nå. Ja. Hallo. Så. Jeg starter med ham der. Jeg vil gerne lige vente med på ham der. Battle Cry, draw cards. Fucking bare. Og selvfølgelig bruger han det. Fuck you. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg kan gøre. Jeg har ikke set nogen kort ind til Jaina. Lad os sige Mage i hvert fald. Det er ikke sådan en, jeg bruger rigtig meget. Jeg tror, jeg gerne vil igen. Jeg tror heller, jeg vil sætte i kamp lige nu. Bare nakke den første. Og bare sådan så ikke lige... Altså, jeg vil gerne lige vente med at gå i kamp med ham. Okay. Okay, fedt. Vidste ikke lige helt, hvad det er, han gør. Så jeg så sådan her. Og så får jeg lige et til-kort her. Sådan der. Og så i næste runde, så hvis de overlever, så kan jeg lige på ham der. Bare lige få safe. Og det vil så være en dum idé nu. Ja, vi har ikke gjort skade på en eller anden lige nu. Og de har 3 damage til Hyper. Gør bare sådan her. Det er rart at være den første, der kan faktisk gøre skade på Hero. Ja, den har jeg så også. Har du ikke gået bad? Hvor er det godt, jeg filmer lige, mor? Du skal gå bad? Ja, jeg filmer. For satan. Parents. Am I right? Okay, så kan man lige gøre sådan her. Eller... fuck it. Jeg går bare face lige ud. Det er heller ikke så tops. Hvis de vil flække med en, så dør de jo selv. Altså, jeg er faktisk ret ligeglad med den der. Bare livet, der er godt. Ja. Jeg vidste. Fedt. Okay. Så jeg gør at sætte ham derind. Og så bare fejl. Fuck it. Og hvor meget den gav 6 skade. Eller ikke gav. Den giver 6 skade. Altså hvis jeg kommer altid til at sige det forkert.
Så er det fedt, hvis man gør sådan her. Aha. Ja. Vi har begge to ikke så mange kort på os. Ej. Fuck. Det var så ikke godt. Ej, helt ærligt. Fuck. Ja, hvad fuck vil du nu gøre? Og min stående knæ lyder til. Oh god! For the king? For the king? Jeg kunne lige så godt gøre det der. Ellers så skulle jeg gemme den til et andet tidspunkt, bare for at se, at det jeg kunne bruge mod den der. Eller en af hans stærke minions, hvis han får dem. Ja. Og det er derfor jeg godt at gøre sådan her. Vi har ikke så mange kort på os. Altså, jeg har jo ingen tilbage. Og de hunde, de er jeg sådan set ligeglad med. Hvis han er en nifjuggler, og så bruger den, så vil jeg græde. Plup. Og ham, og den er alt bare ligeglad med. Altså, det er ikke som om man får noget fucking godt kort ud af en. Så er det sikkert. Fandt det. Fuck, hvor fedt. Ja. Og det er i hvert fald, han gør ikke så meget skade. Så gør jeg sådan. Så gør jeg sådan her. Så angriber han, bruger han sikkert den her til at angribe den der, så dør de begge to. Ja. Jeg vidste det. Jeg sagde det. Jeg gør det. Ja, hvad skal jeg, hvis du fucker med mage? Vi har ikke en skid tilbage, og der er den der fucking fisk, som jeg fik. Ja, så gør jeg sådan her. Og det var ellers pisse ned, det der. Radis. En rapøls. Oh fuck. Altså nu hvor jeg skal græde, eller? Ja. Og så har han så ikke noget, der kan skade det der. 2, 4. Det er kun 5 skader. Jeg har bare sat den der ind. Jeg har vundet alligevel. Han ved godt, at han ikke kan gøre noget. Ja, jeg har vundet. Ja. GG. Jeg fucking vandt! Freeze all enemy minions. Gold earned. Okay, fedt. Kan være, jeg lige skal fuck med Mage Collection og Hunter til sammen, jeg spiller mest med. Det er derfor sætter jeg Chris' bedste sæt.
Jeg kan lige prøve at se, hvad jeg kan sætte ind. Hvad var det for noget? Fuck er det der? Jeg ikke styr på det her. Okay. Ja, det vil jeg så gerne have. Åh, fuck. Væk. Væk. Så kan vi den her. Og så tror jeg, at den her væk. Og så tager ham i. Så mange gode kort. Taunt, David Shield. Jeg kan godt lide sådan, der er meget shield og kaskade. Altså godt. Jeg er også meget ude for dem, der ikke har så meget mana, fordi så kan jeg bare bruge det meget nemmere. Ja, men den gider jeg ikke have. Den er i hvert fald ret skrald. Jeg tror hellere jeg vil have to af det der. I hvert fald det jeg vil gøre. Og så tager jeg lige en sidste kamp med Mage, og så stopper jeg. Nå, hvem er den heldige motherfucker, der skal kæmpe mig? With the opponent. Hvad fanden, Jaina mod Jaina? You asked for it. Oh, it is on. Yeah, it is fucking on. Yeah, correct. Oh fuck. Gå ned. Ja, tillykke, jeg kan ikke gøre en skid. Fuck, man. Fuck, han er grim. Det var sgu da utroligt. Ej, fy for helvede, han er grim. Ja, det var derfor, jeg var den der med mig. Lad os se. Tager bare den med. Jeg føler ikke, han kommer til at få sådan et eller andet våben på sig. Okay. Aha. Hvad ser vi det? Og det er derfor, man altid skal angribe minionsene. Medmindre du er dødsikker på, at du vinder. Eller din opponent har så lidt liv tilbage. Så derfor er jeg skadet den sidste modstander. Sådan der gav op. Fordi han vidste godt, at han ikke kunne gøre en skid. Han kunne lige så godt sætte alle sine kort ind. For at se, at han ville skræmme mig. Men virker så ikke. En ting at sige. Beklager mig. Ja, det var noget. Det ville du også gerne have gjort. Ej. Det er nederen. Jeg tror, jeg venter med på den der.
tror jeg hellere vil bruge en shotshot lige nu. Og så gemme også det der kort. Okay. Altså. Fuck hvad du gør. Jeg er som et liv. Skyd en eller anden. Jeg ved bare han vil skyde en eller anden. Eller, nej, det gør han ikke. Ja, det var så også en smarte måde. Og det er så det, man kan kalde klamt af helvede til. Jeg elsker fandme også være klam. Det gør jeg. Det der Da Vinci Shield. Det er fucking godt, det elsker jeg. Og første gang, da jeg elskede det, det var fordi, at Kian brugte mig mod det fucking mange gange. Vi har en ny Kian her, healer og eller ikke bruger Da Vinci Shield. Hvad fanden, det er det, jeg plejer at bruge med ham. Fuck, hvor fedt. Jeg kan buffe flere gange. Og så kan man lige gøre sådan her. Sådan der. Nu kan du ikke flække den op. Og så er der bare tænker, fuck hvor er det dumt, du bare nakker en, der har kontor-attack. Jeg holder kæft, mand. Den specielle gør, det er, hver gang når jeg slår på den, så får den en attack op. Så hun har bare siddet og plukket på sin egen mand, mens han får attack op. Fuck er det? Nej vel! Nej vel! Nej! For helvede mand, det er dumt det der. Han brugte det på sig selv. Well played. We must cleanse the Sunwell. Ej, det der, det var fandme sjovt det der. Ja, han kan bare kæft, det er sjovt. Hold kæft, mand. Hold kæft, det er sjovt. Det er sjovt. They'll never know. Justice shall prevail. Nå ja, lille mand. Føler du dig flagge? Ødelagt. Eller er det en mand, der spiller Frendino? Hvad fuck er det for den? Hvem har et navn, der hedder Frendino? Frendillo? Hvad er det for? Frendillo, der er. Draw to a code. Hey, Mayo. Oh fuck. Jeg skal ikke tælle en sammenfælde, det skal jeg ikke. Hvis jeg gør det, så vil jeg græde. Jeg vil græde helvede til. Fuck. Fuck. Don't mess with Tusk. Oh fuck it. Job done. Yep, job's done. Det er det, jeg er på. Nu klarer jeg ellers meget godt. To all. Ja, selvfølgelig.
Selvfølgelig har du den. Ja, nu tror jeg får tæsk mere. Hvorfor fuck tror jeg det overhovedet? Jeg ved det. Yep. Det er min kodsvalg. Okay. På freeze, du kan også have brugt det mod dig selv. Nej, det er ikke mening. Jeg vil sige det, nej. Det var ellers meget godt, det der. Og så har jeg også lige den her. Fuck, det er bare uhyggeligt as shit. Really, bro? Bro. Ej, det er sådan noget, jeg kan putte mod det her. Jeg har kun spelltext. Hvad fanden virker det? Nå, så det virker rent faktisk. Der står ikke noget med hero. Og all enemies. Okay. Og tak for at lære mig det i hvert fald. Kan jeg ikke lige tage det her lort? Og så også lige den her til, hvis han lige får en med taunt. Hvis det helt galt, så kan det være, at jeg får en heldig kort i vores. Og hvorfor kan jeg ikke ændre farve på det her endnu? Ja, det er ikke som om det gør noget forskel. Ja. Bare noget jeg gerne vil gøre. Enemy freeze. I can't do that. Ja, både den her mod en, som der får præcis det samme stats. Ja. Okay. Og lad os da gøre sådan. Lige nu er jeg bare pisseklamper. Nå da. Og så bruger vi lige samme strategi, som jeg ville have brugt. Well played. Thank you. Well played. Thank you. Ja. Level 7 mage.